Op med hvad? Med at køre baglæns. Det kommer op på nerverne. Det ender bare med, at du kører galt eller noget. Kører galt? Jeg er den bedste baglænskører i hele verden. Se selv her, din charmebøf. Hvad laver du? Jeg må se dig bare. Bumle. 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 Han er ikke rigtig klog. Jeg behøver ikke se, hvor jeg skal hen. Så længe jeg ved, hvor jeg har.